Vokseværk. Man kan godt være lidt tvivlsom, inden man starter, men så snart man kommer derop, så er det et helt nyt fællesskab. Før der var jeg gad ikke gå i skole med. Når jeg stod op om morgenen, så var jeg træt og gad ingenting og lavede ikke noget i timerne, og jeg var rigtig doven. Men nu er man blevet meget mere inspireret og vil gerne gå i skole, vil gerne lære noget, vil gerne være med i timerne og vil gerne være koncentreret om det, læreren siger. Og jeg kan ikke sidde og beskrive, hvordan det er at gå på efterskole, fordi det er sådan, at man bare skal prøve. Folk, der går på efterskole, har gået på efterskole, de vil forstå mig. Det er sådan ubeskriveligt og magisk. Vokseværk. Det er ikke noget, som man skal overveje, det er bare noget, man skal gøre. Jeg synes, at alle de burde tage sådan et år, fordi man får simpelthen så meget ud af det. Bare det der med, at du bor sammen med en, og du spiser sammen med en, og du sover sammen, og du laver alting sammen. Det gør også, at man begynder at tage lidt mere hensyn til andre. Man vågner op, og man ligner et lort, og det er ligegyldigt, fordi det kører vi jo alle sammen på et eller andet tidspunkt. Jeg gik der i 3 uger, tror jeg, og så vidste jeg bare, at det var nok det bedste, jeg nogensinde har gjort der. Du er glad, og du har humør til at stå op og gå over og spise morgenmad sammen med alle de andre. Vokseværk. Nu har jeg gået der i 2 måneder cirka, og jeg har lige været hjemme fra efterårsferie. Vokseværk. Og jeg kunne ikke vente med at komme op igen. Jeg har førhen i folkeskole, der er jeg blevet mobbet, og jeg har været gennem en grim periode. Men så efter efterskolen her, jamen nu har jeg det bare fantastisk. Jeg er glad, alle er glade. Vokseværk. Det kører bare. Alle er vigtige for alle. En helt speciel følelse af fællesskab, man får, og man får bare et helt specielt forhold til de her mennesker. I folkeskolen, så den der lærer har jo bare rundet som lærer, ikke? Altså, men nu så ser du jo læreren som en person, som en ven nærmest, ikke? Der skulle scenen skifte til. Det der med de personlige skridt, det går de rigtig meget op i, og det er simpelthen så fedt at være med til, at vi er så mange mennesker, der faktisk er så engageret i hinanden og i det, vi laver. Og det synes jeg er en af de fedeste ting, at få efterskole. Men mine forældre, de spurgte, om det var en mulighed, for de har heller ikke været på efterskole. Og jeg tror tit, det er det der problemet, der gør, at forældre ikke sender deres barn på efterskole. Det er fordi, de ikke selv har været det. Så de ved faktisk ikke, hvad der er, deres barn går glip af, og det er rigtig synd. Fællesskab. Prøv det. Det er det bedste ord. Det er en oplevelse på livet, og det er en Vokseværk.